Danskerne elsker kapselkaffe, men mange smider de brugte aluminiumskapsler ud med det almindelige affald, og det skal vi holde op med. Vi har løsningerne, vi har systemerne, vi har ekspertisen til at genvinde og sortere vores affald. Det kan betale sig at sortere de brugte kapsler, der er lavet af aluminium, og nu lancerer Nespresso en udvidet genanvendelsesordning, så forbrugerne endda kan få aluminiumskaffekapslerne hentet derhjemme af posten eller aflevere dem mere end 1500 steder landet over via PostNord. Den genvundne aluminium, som man samler ind, kan jo egentlig blive brugt til rigtig mange ting. Det bliver for eksempel brugt i bilindustrien til cykelreservedele, det kan blive brugt i flyindustrien. Så der er en rigtig, rigtig god miljømæssig fordel i at genvinde aluminium frem for at lave nyt. Således opskriften på at omdanne brugt kaffeaffald til en lang række ting til lands, til vands og i luften, men det hele starter hjemme med at få sorteret kaffekapslerne fra det almindelige affald. Hjemme hos mig selv sørger for at sortere alt. Altså plads, jeg nu engang kan sortere. Altså, vi har kun én planet, og den skal vi tage hånd om. Og genbrug, det tror jeg er vejen frem. Det med, at man kan genbruge kapslerne, det er jo rigtig vigtigt. Også for mine kolleger, som jeg afleverede en masse kapsler på vejen. En bekendtgørelse fra 2014 giver private virksomheder lov til at lave alternative affaldsordninger, og Nespressos kaffekapsler kan derfor sorteres i hjemmet og derpå sendes med disse frankerede poser. Det er gratis at få hentet brugte kaffekapsler, når man bestiller nye. De kan nu også afleveres 1500 udvalgte steder over hele landet, der ud over kaffebutikkerne tæller steder som Magasin, Elgiganten og PostNords pakkebokse. Når man har samlet sine kaffekapsler ind, så er der i virkeligheden bare tilbage og læne sig tilbage og nyde sin kaffe med god samvittighed.